Så er vi kommet til opgavesæt 4. Julegaver. Opgave 4 giver højst 9 point. For at løse opgave 4.1 og 4.3 skal du åbne regnearksfilen Julegaver december 2018. 9. A har spurgt, hvor mange julegaver hver elev i 9. A og 9. B forventer at give. Du kan se deres data på filen. Spørgsmål 4.1. Hvor mange julegaver forventer eleverne i 9. A at give i gennemsnit? Mit spørgsmål hedder, hvor mange julegaver gives i gennemsnit? Og så siger jeg har brugt middeltalsfunktionen i Excel, og regnearket har udregnet middeltallet eller gennemsnittet. Se bilag 1 udskrift fra Excel-ark. Her kan du se, jeg har lavet et klippeværktøjet, hvor vi kan se nogle af dataen. Det er 9. A, og deres gennemsnit var 4,07, og 9. B gennemsnit var 4,26. Og jeg har ikke gemt bilag. Min konklusion er, 9. A forventer at give 4,1 gaver i gennemsnit, og 9. B forventer at give 4,3 gaver i gennemsnit. Opgave 4.2. Boksplottet herunder viser fordelingen af data for 9. B. Forklar, hvad boksplottet viser om det antal julegaver eleverne i 9. B forventer at give. Her er vores boksplot. Boksplottet viser mange statistiske oplysninger. Vi kan se, at den mindste værdi i klassen er 0 gaver, det ligger her, og at den største værdi er 9 gaver, og det ligger her. Det vil sige, ingen giver mere end 9 gaver. Derudover er medianen 4. Det er tallet i midten af undersøgelsen. Hvis man sætter undersøgelsens tal i rækkefølge fra mindste til største og sletter dem en af gangen, vil det tal i midten være 4. Det vil sige, 50% af resultaterne er mellem 0 og 4. Fra 0 til 50%. Og 50% af øverste 50% er mellem 4 og 9. Den første kvartal, eller det laveste 25% i klassen, giver mellem 0 og 2 gaver. Og den tredje kvartal, den højeste 25% af klassen, giver mellem 6 og 9 gaver. Og det er her. Første kvartal, anden kvartal, tredje kvartal og fjerde kvartal. Jeg har et fejl her, det burde stå fjerde kvartal, ikke tredje. Ups. Opgave 4.3. Undersøg, hvilke ligheder og forskelle der er mellem fordelingen af data fra 9. A og fordelingen af data fra 9. B, og skriv en kort tekst om resultatet af din undersøgelse. 4.3. Undersøg ligheder og forskelle i data mellem 9. A og 9. B. Jeg har valgt at lave en boksplot med 9. A's data. Jeg har bare indsat den data for 9. A. Det var 27 elever. Igen, middeltallet eller gennemsnittet var 4,07. De vil give 110 gaver i alt. Den mindste værdi er 2. Første kvartal er fra 2 til 3. Medianen er 4. Tredje kvartal er 5. Og største værdien er 7. Variationsbredden er 5. 7 minus 2 er 5. Og her kan vi se boksplottet for 9. A. 9. B's boksplot er den, som de lavede her. Det rækker fra 0 til 9.
Igen 27 elever. Middeltallet var 4,26. De giver 115 gaver i alt. Mindsteværdien 0. Første kvartal 2. Medianen 4. Tredje kvartal 6. Og største værdien 9. Den kort tekst jeg har skrevet om resultatet af undersøgelsen. Både 9. A og 9. B. Både 9. A og 9. B har det samme antal af observationer, 27. Middeltallet eller gennemsnit i 9. A er 4,07 og i 9. B 4,26. Så 9. B forventer at give en smule flere gaver per elev end eleverne i 9. A. I hele tal forventer 9. A at give 110 gaver i alt og 9. B 115 gaver i alt. Mindste værdien i 9. A er 2 og største værdien er 7, så variationsbredden er 5. I 9. B er mindste værdien 0 og største værdien 9, så variationsbredden er 9. Det vil sige, det er større forskel mellem eleverne i B-klassen end i A. Og alle elever i A-klassen giver mindst 2 gaver, mens det er mindst en elev i B-klassen, som ikke forventer at give nogen gaver overhovedet. I 9. A giver det første kvartal det laveste 25% i klassen mellem 2 og 3 gaver, mens i B-klassen giver det laveste 25% mellem 0 og 2 gaver. Det andet kvartal, 25-50% i A-klassen giver mellem 3 til 4 gaver, så medianen er 4. I B-klassen er det andet kvartal mellem 2 gaver og 4 gaver, så medianen i B-klassen er også 4. Tredje kvartal er mellem 4 og 5 gaver i A-klassen og 4 og 6 gaver i B-klassen, og den sidste kvartal er 5 til 7 gaver i A-klassen og 6 til 9 gaver i B-klassen. Opgavesæt 5. Opgave 5 giver højst 12 point. En figurfølge. Herunder er figur 1, figur 2 og figur 3 i en figurfølge. Hver figur er opbygget af røde kvadrater. Figurfølgen fortsætter med at vokse på samme måde som den er begyndt. Tegn figur 4 i figurfølgen. I figur 1 er det 3 og 3, 1 og 1. Figur 2 er 4 og 4, 2 og 2. Figur 3 er 5 og 5, 3 og 3. Derfor, figur 4 vil have sidder med 6 stykker hele vejen rundt. 6 og 6, 4 og 4. Og den har jeg selvfølgelig bare tegnet i GeoGebra. Opgave 5.2. Hvor mange røde kvadrater er der mere i figur 11 end i figur 10? Mit spørgsmål hedder, hvor mange flere kvadrater i figur 11 end i figur 10? Jeg gør den her lidt større, så vi kan se det. Jeg har åbent regnearket i GeoGebra. Figur 1 havde 8 kvadrater. Figur 2 havde 12 kvadrater. Figur 3 havde 16 kvadrater. Figur 4 har 20 kvadrater. Jeg har markeret og lavet en regressionsanalyse, og GeoGebra har fortalt mig, at ligningen for den her figurfølge er 4x plus 4. Jeg har indsat 10 for x, og det gav 44 kvadrater. Så har jeg indsat 11 for x, og det gav 48 kvadrater. Der er 44 kvadrater i figur 10 og 48 kvadrater i figur 11. Konklusion, der er 4 kvadrater flere i figur 11 end i figur 10. Der kan vi også se, der er 4 kvadrater flere i figur 1 til 2, og for figur 2 til 3, og for figur 3 til 4, så det giver også mening. Opgave 5.3.
Albert påstår, at der i figur n er 4 gange n plus 2 rode kvadrater. Du skal vise med beregning, at Albert tager fejl. Vis at ligningen u er lig med 4n plus 2. Vis at ligningen 4 er lig med 4n plus 2 er forkert. Vi kan se, at ligningen er forkert ved at bruge de første 2 figurer. I figur 1 er der 8 kvadrater, men 4 gange 1 plus 2 er lig med 6, så det passer ikke. I figur 2 er der 12 kvadrater, men 4 gange 2 plus 2 er lig med 10. Det passer heller ikke. Konklusion: Alberts påstand er forkert. Opgave 5.4. Luca påstår, at der er i figur n er n plus n plus n plus n plus 4 rode kvadrater. Du skal forklare, hvorfor Luca har ret. Opgave 5.4 forklarer, at Luca har ret. Luca har ret, da jeg har vist i GeoGebra, at den rigtige ligning er u er lig med 4n plus 4. Lige her. n er lig med n plus n plus n plus n. Konklusion: Luca har ret. Den rigtige ligning er u er lig med 4n plus 4, eller u er lig med n plus n plus n plus n plus 4. Opgave 5.5. Frederikke påstår, at der i figur n er n plus 2 i det andet minus n i andet rode kvadrater. Du skal vise ved hjælp af omskrivning, at når Luca har ret, så har Frederikke også ret. Brug eventuelt et digitalt værktøj. Først begyndte jeg med omskrivning, så jeg har sagt 4n plus 4, Lucas ligning, er lig med n plus 2 i det andet minus n i andet, Frederikkes ligning. Så har jeg skrevet n plus 2 gange n plus 2 i stedet for n plus 2 i andet. Så har jeg ganget ind i parenteserne. N gange n er n i andet. N gange 2 er 2n. 2 gange n er 2n. 2 gange 2 er 4. Så har jeg reduceret. N i andet minus n i andet er 0. 2n plus 2n er 4n. Og så har vi bare taget plus 4 her. 4n plus 4 er lig med 4n plus 4. Så har jeg åbent og brugt digitalt værktøj. Jeg har åbent CAS-værktøjet i GeoGebra. Jeg har indsat n plus 2 i anden minus n i anden. Og GeoGebra fortæller mig, at det er lig med 4n plus 4. Konklusion: når Luca har ret, så har Frederikke også ret.